Hej alle sammen. Velkommen til en kort gennemgang af, hvorledes AtDat vil overgå fra First Class til Office 365 og UMS. Vi overgår fra First Class her ved årsskiftet 2019-2020. I skal allerførst, så skal I gå ind på webadressen, der hedder ums.atdat.gl, og så skal I indskrive jeres Unilogin brugernavn. Og adgangskoden første gang I logger på, den er stort G, lille l, de 4 sidste cifre i jeres CPR 2018. Og så når I så er logget ind, så kan I ændre adgangskoden. Nu er vi inde på UMS'en, og der er nogle forskellige funktionaliteter. I det daglige vil I nok ikke bruge UMS'en så meget, men I har mulighed for at gå ind og ændre jeres password og se, hvilke oplysninger der står omkring jer herinde, og opdatere nogle af dem. Oplysninger bliver trukket fra TEA Tabulex og Lectio og ITERIC. Der er mulighed for at se skema, hvis det er overført fra de her studieadministrative systemer. Der er en udskriftsfunktion, og man kan nulstille kodeord for jeres elever. Og man kan søge, således at I kan finde jeres klasser og de elever, der går i klasserne, og finde Unilogin brugernavnet på hver enkelt elev, og eventuelt nulstille adgangskoden for eleverne. Der er et link til SharePoint-sitesene, som vi nu vil gå over i. Den viser først de hold, der er aktive. Og nu har vi trykket på den, så nu bevæger vi os over i SharePoint-sitet. Og der skal man også indtaste sit Unilogin brugernavn, og så skal man huske at tilføje atdat.gl på den her adresse, og adgangskoden er den samme som til UMS'en. I skal også være opmærksom på, at adgangskoden i UMS'en, den synkroniserer med jeres Unilogin. Så jeres Unilogin bliver også ændret, således at adgangskoden bliver den samme adgangskode som til UMS og til SharePoint. Vi er nu inde på SharePointen, og den starter op på jeres hold-side, hvor der er mulighed, eller hold- eller klasseside, hvor der er mulighed for at lægge nogle meddelelser ind til klassen, lægge nogle arbejdsplaner og uploade nogle undervisningsdokumenter, eller lave nye mapper og uploade dokumenter her. Man kan starte diskussioner eller lægge links ind og give opgaver til eleverne. Og den viser her, hvilke undervisere der er tilknyttet. Og herude i siden kan man få oversigt over de elever, der er tilknyttet holdet. Når man skal til SharePoint-forsiden, så trykker man på overskriften her, som hedder i det her tilfælde Medra Adorfia. For gymnasier og brancheskoler vil den så hedde EUD og GUX. Og vi bevæger os nu over på SharePoint-forsiden, hvor der er mulighed for, at vi centralt her i AtDat kan lægge nogle nyheder ind til elever og ansatte, og vi kan oprette nogle årshjulsbegivenheder. I første omgang, indtil vi alle er godt fortrolige med systemet, så er det AtDat, der centralt lægger nyheder ind og opretter begivenheder i årshjulet. Så hvis I har ønsker til det, så skal I endelig sende mig en mail. Jeres hold vil fremgå her, de aktive hold, og de inaktive hold fra de forrige år vil også komme nedenfor. Og her er nogle eksempler på nogle beskeder, som er sendt til holdene. Opgaver til hold vil komme frem her, og hvis ens skema er blevet overført fra det studieadministrative system, så vil det fremgå her.
Og vi har nogle links til nogle personalerum. Der er blandt andet det her personalerum, hvor vi har oprettet fagene. Og der er mulighed for at lave nogle samarbejdsrum. Og der er nogle links til de tjenester, I kan tilgå med jeres Unilogin. De tjenester, der tidligere lå på Skoda. Der er også links til nogle Microsoft vejledningsvideoer. De er godt nok på engelsk, men vi vil se hen ad vejen, hvorvidt der også bliver behov for at lave nogle af de her vejledningsvideoer på grønlandsk. Fra SharePointen er der direkte adgang til Office-værktøjerne. I går op i venstre hjørne, der er de her 9 prikker. Og hvis I trykker på den, så kommer de enkelte Office-værktøjer frem her. Og hvis vi trykker på denne her, det hedder Office 365, så har vi dem alle sammen på række her. Og der er mulighed for at installere de her Office-værktøjer på 5 devices. Så I kan downloade installationen på jeres bærbar, og på jeres iPad, og på jeres mobil, og på jeres hjemmecomputer. Som sagt, op til 5 devices kan den lægges ind på, og I trykker bare på installer og følger vejledningen, eller eventuelt spørger jeres lokale IT-vejleder eller IT-afdeling, om de kan hjælpe jer med at få installeret programmer. Der er naturligvis Outlook, så fra årsskiftet, så vil de mails, I dag modtager inde i First Class, de vil blive sendt til Outlook i stedet for. I vil stadigvæk i hvert fald 2 år fremover kunne gå ind og læse jeres gamle mails i First Class, men nye mails vil ryge til Outlook, og I vil også kunne sende mails afsted fra Outlook. Der er OneDrive, og I har en terabyte i skyen. Alle lærere, alle elever har hver en terabyte i skyen, de kan lægge filer på. Og så er der de kendte Office-værktøjer og nogle nye værktøjer. Ja, det er bare god fornøjelse med det. Og hvis I har nogle spørgsmål, så kontakt jeres IT-vejleder eller IT-afdeling, eller kontakt os på mail, support@gl, eller direkte til mig, janu@nanok.gl. God fornøjelse.